første klip. Poul Thomsen står og fortæller. Velkommen til Dus med Øerne. I dag er Dus med Øerne, der skal vi have lidt om farve og lidt om fugle. Jeg har taget et fuglehus med, jeg har omme i min have. Hvis du kan komme med i gang og kigge. Er du med? Ja. Roserne her. Det var det, de er helt fantastiske nu her om vinteren. Eller midsommeren. Kan du være med det? Kan du være med det? Kan du være med det? Det er da noget mærkeligt noget at gøre. Kom. Poul Thomsen, Dus med Øerne, kan man ikke gøre sådan noget? Så der kommer et bær på det fine træ. Kom. Og blomsterne er sprunget ud. Kom. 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 Det er nogle fine vaders, du har fået på. Tak. Og fuglebassin her. Og kvalitet. Det er total kvalitet. Det er altså bare kvalitet og kvalitet. Og så har vi fælles film på vej. Det er Dus med Øerne. Sommerfuglblomsterne er ved at vise, fordi nu er det sommeren slut. Og ja, vi skal om til fuglen. Kom. Her, der har vi fuglen. Og det skal altså lige have lidt pipling. Ej, hvor er det altså bare fint. Jeg ved det godt. Jeg kan ikke få den op. Er det så beregnet til, at der skal sidde fugle indeni? Jo. For satan. Så har man et bær her i. Op i. Sådan, så kommer en fugle her i. Så stopper vi. Og så jeg viste dig noget. Kom med. Kom med. Ja. Det er godt. Jeg skal sådan skide, Poul. Det er ikke godt. Du kan se her, da det var sommer, og ukrudten det var op, så købte jeg noget Roundup. Nej, kom nu her. Kom nu herud. Så købte jeg noget Roundup. Og det Roundup, det har jeg brugt i kanten her i græsset. Og det kan du så se der, det er blevet rigtig godt, ikke også? Det er jo visnet græsset her, det er visnet, jeg er ikke så tæt på, vel. Man skal jo se det grønne, når det er visnet. Og så har man en kant, så i stedet for at man skal stå med græsslåmaskinen og køre helt herinde, så er det lidt bedre, at man bare kan have hjulet sådan et her stykke inden for kanten, så du ikke gør den skæv. Mæ. For satan, jeg skal vise jer i får, jeg har fået. Mæ. Kan du lige poste det imens, så henter jeg lige min får. Det er min fotograf, han er blevet syg, så jeg skal selv klare ærnerne nu. Men her i Poul Thomsen Dus med Øerne, der har jeg fået et får. Og det får, de burde befinde sig herovre. Men jeg ved ikke helt for sådan noget, nu snut der. Hvad laver du? Det er mit får, det her. Kom på. Det er rigtig godt til at lave kop med, så derfor, eller lege med bold. Så derfor, nej, jeg har taget en tennisbold med. Og den tennisbold, kan du se det? Op på. Hånden. Altså, den er halsbetændelse, det er derfor. Og den er sindstræk. Kom nu, hent den. Hent bunden. Hallo, nej. Men jeg har også fået en fugl med, den burde komme her. Fugle. Jeg kan ikke finde den. Det er lidt udmærkeligt. Jeg tror, vi siger tak for i aften, hvis fuglen ikke snart kommer. Så siger vi tak for i aften. Jeg tror, at kameramanden står herovre, han kan ikke, for du skal slukke det. Du skal slukke kameraet nu. Og jeg siger tak for i aften. Dus med Øerne er slut for i dag. Næste gang, du kan lige komme her, kameramand. Kom op. Nej, kameramand. Næste gang skal jeg fortælle, hvordan man kan få de her blomster til at springe så fint som mine her. Så Poul Thomsen, Dus med Øerne er slut for i dag. Tak skal du have. Hej.